I dagens coach tips skal vi se nærmere på fodboldøvelser med fokus på driblinger og den teknik du skal arbejde med for at kunne drible forbi en direkte modstander. Så velkommen til coach tips. Er der noget mere fascinerende i fodbold end en driblestærk spiller? Ej vel. Så selvfølgelig skal vi træne driblinger og opmuntre vores spillere til at drible allerede helt nede fra de yngste årgange. Denne video er en i en serie af 4 små videoer med fokus på hver sin dribleøvelse. Sætter du øvelserne sammen, fungerer de fint som et helt træningsprogram for en træningsaften, hvor du kan have fuld fokus på at forbedre dine spillers evne til at drible. Eller du kan bruge øvelserne enkeltvis, som de passer ind i din træningsplan. Sidst i videoen er der links til de 3 øvrige øvelser, og du kan også finde disse links i beskrivelsen under denne video. Og husk så lige også at få klikket på abonner-knappen herunder, så du ikke går glip af andre gode tips til din træning. Denne sidste af de 4 dribleøvelser er en øvelse, som vi kalder for et small-sided game. Altså en øvelse, hvor vi har fokus på at træne vores dribblefærdigheder en mod en, under fuld pres og i en spillelignende situation. Small-sided game er en betegnelse for spil med et lavt antal spillere på hvert hold. Det kunne være 4 mod 4, eller som vist her på tegningen 3 mod 3. Hele ideen er, at fordi der er færre spillere på hvert hold, så får hver spiller flere boldberøringer i selve spillet. Den her øvelse er vist som 3 mod 3, men det kunne også være 4 mod 4, eller måske endda 5 mod 5, hvis det passer bedre med det antal spillere, du har på holdet. Selve banen består af en rektangulær bane med 3 keglemål på hver side. Selve spillet går ud på, at man scorer ved at drible bolden igennem modstanderens kegnemål. I spillet arbejder vi med, at det angribende hold skal forsøge at se, om de kan få isoleret modstanderens forsvar og få skabt en 1-1 situation, hvor den angribende spiller kan bruge sin kreativitet og sine driblefærdigheder til at udfordre og gå forbi forsvarsspilleren og drible igennem kegnemålet. Det kunne fx se sådan her ud. Gul angriber med bolden, angriber med 2 mand ned imod det yderste kegnemål herovre. Det vil sige, at rød er nødt til at trække en mand med over for at forsvare. Gul vælger så at spille på tværs over til den sidste gule angriber, som nu har skabt sig en 1-1 situation mod den enkelte røde forsvarsspiller herovre. Gul vælger at gå ned, drible direkte mod, tage udfordringen og gå forbi den røde forsvarsspiller, drible igennem keglemålet og score. I spillet er det sådan, at når der er blevet scoret, så fortsætter man selvfølgelig spillet. Det vil sige, at nu er det rød, der har bolden, og angriber op imod guls ende. Spillerne må selvfølgelig gerne, som også er vist her, spille til hinanden, men det er ikke det primære fokus. Det er ikke afleveringerne, der er fokus på. Vi vil gerne opmuntre spillerne til at udfordre, når de har muligheden for det, i 1-1 situationerne. Ved at lære dem at udfordre direkte med forsvarsspilleren, så trækker de også forsvaret til sig. Det kan så enten give plads eller rum til de andre spillere på banen, eller mulighed for at udfordre og gå forbi i god fart. Sat sammen vil spilsituationen, som vi beskrev lige før, nogenlunde se sådan her ud. Vi har gul, der angriber ned imod rød. Aflevering skråt tilbage til gul. Der så går 1-1 mod rød forsvarsspiller, dribler udenom og går ned igennem keglemål og scorer. Husk, at der er tale om et small-sided game, altså et spil. Lad nogle gange spillet køre. Det er ikke altid, det lykkes lige at komme i de her 1-1 situationer, men lad det være et spil, som dine spillere de spiller derinde, og se hvor meget der kommer ud af det. Opfordre dem, opmuntre dem til at tage de her 1-1 situationer, men lad det ske naturligt som en del af spillet. Det var et dribleorienteret small-sided game, hvor vi fik prøvet vores driblefærdigheder af under fuld pres og en spillelignende situation. Klik på en af de 3 andre videoer for at se alle 4 øvelser og sætte den sammen til en hel træning med masser af boldberøringer og dribleudfordringer. Husk, du kan også finde link til de øvrige videoer i beskrivelsen under denne video. En fokuseret træning omkring emnet driblinger vil helt sikkert give dine spillere mere mod på at tage de direkte udfordringer. Husk at blive ved med at opmuntre dem, når de prøver, også når det sker i andre træningsøvelser eller i kamp. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, du har fået god inspiration til at opmuntre dine spillere til at udfordre sig selv og modstanderne med masser af driblinger.
Husk så lige at abonnere på Coach Tips kanalen, så du ikke går glip af flere gode tips til din træning. Klik på den røde knap lige under den her video. God træning derude på banerne.